velkommen til Pædagogkanalen. Jeg er Henning Kalleher Jensen. Denne aften vil temaet være skilsmissebørn, men først lige nogle lokale nyheder. I en børnehave i Laderslev har igen været et tilfælde af heftig onani. Det meddeles, at flere børn vågnede af lydene, som følgende fra var umulige og hysteriske om aftenen. Flere af forældrene har udtalt, at denne galskab snart må høre op, og at det vil få konsekvenser, hvis ikke den kun nu 3-årige onanist stopper de sjovle og beskidte lege. I andre nyheder. Prisen på kaffe forventes at stige drastisk ifølge månedens verdens største kaffeproducent, Kuk Kaffe. De har nedlagt produktionen på grund af en omfattende strejke hos Falsters største daginstitution. Kuk Kaffes talsmand siger følgende: Vi er jo nødt til at støtte op om vores bedste kunder. Vi lover at fortsætte produktionen, så snart de danske pædagoger er tristige igen. Nu tilbage til aftens tema, nemlig skilsmissebørn. Antallet af skilsmisser er steget drastisk. Ifølge Børnenes Vilkår blev ca. 15.000 par skilt i år 2006. Det vil sige, at hver tredje danske barn er et skilsmissebarn. Vi har flere gæster i studiet i dag. Den første er dig, Astrid Iris Hørstrømpe. Hej. Hvorfor er det, du mener, at det netop er børnene og ikke forældrene, der skal undlade i sådan en grim ting som skilsmisse? Men det er jo fordi, at i dag, der glemmer vi simpelthen børnene. Vi glemmer at fortælle dem, hvorfor og hvordan, og hvorfor sker det egentlig. Ja. Og det er vigtigt for børn. Fordi børn, de reagerer altså forskelligt. Ja. Nogle, de er fuldstændig ligeglade, men det er simpelthen lige meget med forandring. Det er bare for nemt. Men andre børn, de kan simpelthen reagere så voldsomt. Ja. Men når du siger voldsomt, kan du give et par eksempler? Men det kunne typisk være nogle adfærdsændringer, og det kunne for eksempel være, at barnet simpelthen blev aggressivt og simpelthen slog andre børn. Ja. Så du mener ikke, at det er noget, man vil kunne overse? Nej, bestemt ikke. Nej. Ja. Men vi siger tak, Astrid Iris Hørstrøm, til dig. Vi stiller nu om til Leif Lisp i Marken. Ja, god aften. Jo, vi står her foran en af de dejligste børnehaver i Nykøbing Falster, som vi for børnenes skyld har valgt at holde anonyme. Hvis vi kigger her ved siden af mig, så kan vi se en flok børn, der leger, og så vil jeg simpelthen lade det op til jer seere og finde ud af, hvem der er skilsmissebarnet. Jeg vil også være med til dig! Er du så ved at sidde ved de andre? Flyt dig! Vi siger tak til udsendte, og vi siger velkommen til næste gæst som pædagog. Velkommen, Jytte Jensen. Jeg hedder Jytte Jensen. Ja, Jytte Jensen. Tak skal du have. Jamen, velkommen til. Ja, tak. Skal høre, vi snakker lidt om hvilke problemer skilsmissebørn de kan have. Ja. Men vil høre, om du kunne fortælle os lidt om, hvad man kan gøre for at hjælpe i deres hverdag. Det kan du tro, jeg kan, Henning. Først og fremmest, jeg vil lytte til børnene. Ja, selvfølgelig. Ja, vi skal observere, hvorvidt børnene ændrer deres adfærd. Og som pædagog skal man forholde sig neutralt til forældrenes konflikter. Det er vigtigt. Det er ekstremt vigtigt også, at man som pædagog er empatisk. Giver respons på barnets spørgsmål og følelser. Ja. Jamen, skal det forstås sådan, at en pædagog bare er passiv i sådan en situation? Nej. Vi kommunikerer, der er ikke på samme kanal os to. Det er pædagogkanal. Nej, det jeg mener er, pædagoger stiller spørgsmål til barnet omkring skilsmissen, altså om hvordan barnet virkelig har det inde i sig selv. Ikke? Jo, selvfølgelig. Det kan jeg godt følge dig i. Ja. Men i hvert fald, hvis jeg tak til dig, Jytte Jensen. Jeg siger også tak. Kan man ikke få en peger?
brænder lige så meget, som vi har gjort. Så vi siger tak for i aften og på gensyn. Tak fordi I kiggede med. Hej, mit navn er Erik Gundersen. Nu skal I høre, jeg har rigtig godt tilbud til jer. Piggy Cola. Den nye cola, helt uden citrus. Nu skal I se her. Her på den her graf, I kan se Piggy Cola, børn. Det er rigtig mange Piggy Colaer, men I kan se, sidste år, Piggy Cola kom kun hertil lige knap 50. I år, der forventes Piggy Cola at stige i salget herop til cirka 9 millioner per barn. Og sådan der. Hormonforstyrrende. Hej, mit navn er Stella, og I kender det her problem. Pædagoger har altid tørre hænder. Altid, fordi man vasker fingrene til mange gange. Men vi har fundet et produkt, der virker. Elisabeth Arden Sensual. Du får så bløde hænder. Hører du også til en af de mennesker, der synes, at din kontorstol krasser? Så skal du prøve tavlesvampen. Tavlesvampen har en lænd overflade, der nemt kan tages af, og du kan bare stoppe den ind under sengen. Hvad så, mand? Kom ned til min butik, mand. Du kan købe skinjakker. Der kan være plads til Uzi, der kan være plads til samurai-svær, mand. Kom ned til Kalif, køb en skinjakke.